defensiven var slet ikke god i dag. Det betød også, at Greve aldrig kom i gang. Vi kom lidt ind og havde et par fine med, så var det defensiven, der var den helt store faktor i forhold til nederlaget. Kom Esbjerg-spillerne mere ild i øjnene i dag? Ja, det gjorde de. Uvidste hvilke årsager. Det er lidt ærgerligt, fordi at den ild, vi havde, da vi mødte dem sidst, den var så ikke til stede. Det kan være, at den blev punkteret af, at vi tabte alle dueller de første 5-8-10 minutter af kampen. Og så ligesom derfra, så var det svært at komme igen. Der kom lidt mere, som kampen skred frem, men der var det for sent. Det var en dejlig sejr for os i dag. Vi spillede en super god kamp, og især vores forsvarsmæssige del var vi super skarpe i. Og så er vi med, at vi får løbet en kontra det første kvarters tid, og føler faktisk nærmest, at vi afgør kampen. Men så kommer jeg egentlig få lidt tilbage igen, og vi vil lukke lidt dumme mål ind. Så det blev spændende til pausen alligevel, men heldigvis så Sander Toft og resten holdt klart. Så vi er mega, mega glade for sejren. Vi ved også godt, at der er langt lidt slutspil. Det var lidt sjovere at møde Nykøbing i dag end sidste gang. Det var væsentligt sjovere. Vi havde noget mere styr på det i dag, og det var bare mega fedt. God sejr. Din træner sagde, at du sad uroligt på taktikmødet. Var du ekstra tændt? Det, ja, selvfølgelig er med det, når man spiller om Nykøbing, også fordi jeg ved godt, hvordan man skal gøre mod dem for, at det virker, fordi at Mulle, hun er jo meget hjernen bag det hele, og hvis man får styr på hende, så har man styr på holdet, og vi havde ikke styr på hende sidste gang, jeg tror, hun havde. Det kan godt være, at vi ikke skulle have mange mål sidste gang, men hun havde så mange assist, og det får vi styr på i dag, og det var bare mega fedt. Afgjorde I kampen først, eller? Ja, det synes jeg, fordi vi får styr på deres kontrafase, så de virker, ikke fordi de ikke tror på det, men de virker sådan lidt, som om de ikke giver op, men det er sådan lidt negativt at sige, men den der sådan, vi føler bare, vi har styr på det, som du siger, fordi at de havde ikke noget nyt at komme med, de kunne ikke komme med det, de plejer, og de fik ikke lov til at løbe på, så når de ikke kan det, så bliver det lidt vagt.